2 kokke fra Hotel Koldingfjord har besluttet sig til, at de vil være med til at knække cancer. De har i fællesskab taget initiativ til Kokke Knækker Cancer, som skal være med til at samle 1 million kroner ind i forbindelse med Knæk Cancer-kampagnen, som TV2 og Kræftens Bekæmpelse afvikler lørdag den 26. oktober. Det startede ved sidste år, hvor jeg talte før med for arbejde for at skulle se en Champions League-kamp, som jeg gør tirsdag og onsdag. Og så rent tilfældigt ryger jeg over på et indslag med en mor, der har 100 dage tilbage at leve i, hvor vi følger hende og hendes børn og hendes kamp, og hendes kamp for at skjule for hendes børn, og få hverdagen til at fortsætte. Og det rørte den ind i mig. Det var med tår i øjnene hjemme på sofaen for mig selv. Så tog jeg på arbejde dagen efter, og fik en kop kaffe sammen med min direktør, Peter Madsen. Vi snakkede sådan lidt løs frem og tilbage om det program, og snakkede om, hvad vi kunne gøre, altså om vi kunne få en anden idé. Og det er så det fjernsynsprogram og den samtale, der har ført til, at nu har vi gang i et stort projekt her i Kolding. Og jeres mål er at skaffe 1 million til Kræftens Bekæmpelse. Det er noget af et projekt? Ja, det var ikke det, jeg regnede med, da jeg så det program, men de idéer, vi har nu, det virker realistisk. Det gør jeg, og jeg tror, det bliver en kæmpe succes, som vil fortsætte i årevis fremover. Kunne du ikke bare have nøjes med at sende 50.000, har jeg næsten sagt, eller et eller andet beløb til Kræftens Bekæmpelse selv? Jo, det kunne jeg godt. 50.000 måske er urealistisk for mig, men jeg vil hellere gøre noget, som jeg synes, jeg er god til, og lave en oplevelse ud af det for folk og for os selv, og så kunne give de ekstra penge. Og det er så dig, der er køkkenchef, så det er dig, der skal være med til at bestemme, hvad folk skal have for de her mange penge, de skal betale for en billet. Hvad får man for 50.000? Jamen, man får jo for først en god oplevelse. 5 retter mad med rigtig lækker vin til. Menuen har vi ikke lige helt besluttet os for endnu. Vi skal lige snakke med vores leverandører, hvad de vil være med til at sponsorere. Men vi lover en god oplevelse. Har du sådan nogle ting i tankerne, som måske skulle være den aften? Ikke endnu, nej. Altså, vi brainstormer stadigvæk på det hele. Vi skal jo sørge for, at alle bliver glade og tilfredse, så vi ikke... Det kommer til at tage tid at lave det menu, og det glæder vi os til. Men det at sige ja til sådan en opgave, det er jo ikke bare noget, man gør sådan uden at tænke sig godt om? Altså, det som vi i princippet skal, det er jo det, vi gør til daglig. Så det, for os er det sådan set meget nemt. Det er jo Peter Madsen, der har lavet det store bagarbejde. Han har sørget for, at vi får folk med ind over, der har forstand på det. Så det er ham, der lavede det hårde arbejde. Jeg tænker også på, at altså, når folk skal betale så mange penge for at få sådan en oplevelse, så skal det vel næsten være med, når de kongelige er på besøg. Det håber vi, det bliver. Jo, det gør det. Altså, det bliver selvfølgelig samme niveau, som da vi havde de kongelige på besøg. Det er der ikke nogen tvivl om. Men hvordan har du det ellers med at bidrage til sådan et arrangement? Jamen, altså, jeg var jo tændt på idéen med det samme. Altså, det var altså ikke nogen tvivl om. Altså, det er jo en fantastisk sag at gå ind og støtte. Det er noget, man burde gøre noget mere i. Så jeg var tændt på den med det samme. Vi startede faktisk med det samme med at finde på, hvordan vi lige skulle gøre og gribe det helt andet. Så det var en fantastisk idé. Når man nu snakker om velgørenhed på forskellige vis, så kan man vel også sige, at man ser vel noget hver eneste dag, hvor man kunne sige til sig selv, det her burde jeg gøre noget ved, det burde jeg støtte. Altså, hvor langt har I tænkt jer at gå? Sådan, er det Kræftens Bekæmpelse nu er? Ja, der er jo noget hver dag, man kan støtte. Nu er den her sag, der kommer op, altså hvis der kommer noget andet, som vi på nogen måde kan støtte, så tror jeg også, vi vil gøre det. Altså det vil vi. Men nu er den her sag, der lige har først prioritet nu, ikke også? Så må vi se, om der kommer en anden senere hen, vi kan støtte på samme måde.